Hallo. Hej, Stav Pud og Sjællands Storkreds. Vi står i dag her foran det. Det er ikke her, I skal være. Vi har lige ringet og meldt her. Vi står foran moskéen her. Og det man, kan se, vi har lige ringet og anmeldt, at vi står her. Så vi har lige flyttet en demonstration her. Det man kan se, det er, at der står selvfølgelig en muslimsk vagt herude foran og prøver at få os væk med det samme. Han mener jo, at han bestemmer i Danmark, hvad der sker i Danmark. Vi har ikke til os til at være her. I ved godt, at de har demonstrationen. Ja, det, jeg har anmeldt demonstrationen et andet sted. Der skal I køre hen. Jeg har lige flyttet demonstrationen her. Ja, men den kan du ikke bare gøre sådan der, vel? Ja, vi skal tage derhen, hvor I er anmeldt demonstrationen, og det er ikke foran måske. Så det der sker nu, det er, at det er politiet, der skal videre, og så vil det komme over til et andet sted at være. Det vil jeg gøre nu. Vi føler selvfølgelig politiet, der ikke vil bare lade Lars køre. Vi kører over det andet sted nu. Ja. Jeg gider ikke det her fedt. Vi kører over det andet sted nu. Lad os lige på starten, så vi har fået starten. Jeg fik da også en vej på overgangen. Jeg har ringet helt lovligt ind. Ja, og der fik du en kæmpe nej. Ja, men det kan jeg jo ikke gøre, når du har det. Han kan ikke bare give mig. Du kender reglerne op. Ja. Jeg ved, at alle gerne må være her. Det er et offentligt område i Danmark. Men du er anmeldt til demonstrationen, og den er jo faktisk lidt lovlig her. Men det er jo derfor, jeg ringer og flyder. Ja, men det fik du ikke lov til. Der er 4 steder med dig. Vi kører et andet sted. Det man siger, det er, at der kommer en masse aggressive muslimer, som mener, at de bestemmer, hvem der må være det her. Det er ikke min, og så er væk herfra. Jeg skal ikke på min kommentar. Det er så okay. Yeah, I need to. Sådan der. Ja, yeah, let's move to the other place. Skal vi stoppe? Nej, kører live-stream stadig? Ja. Ja, det er fint. Nå, men lad os gå til et andet sted, hvis vi kan komme ud her. Der var nogen der prøvede at stoppe, som ikke var politiet i hvert fald. Jeg ser politiet, de filmer også til gengæld. Jeg skal have Silvon. It's all about them. Silvon. Ja. It's all about the dum-dum-dum-dum-dum-dum-dum. It's all about the dum-dum-dum-dum-dum-dum. Lad mig holde den. I don't think it's funny. Der står noget her bagved. Så er vi kører klar. It's all about the money. Bam, bam, bada, bam, bam. Where did you put my the gray one? Yeah, 1 minute.